kakaohalten är inte det enda. Det är väldigt mycket fokus på kakaohalten. Men ska man ta en fin, om man tar en kvalitetschoklad först, så tar man en kvalitetskakaobönor. Och man går igenom alla processerna på rätt sätt. Så jäsningen har en fin jäsning. Den har en fin förmalning. Och har man en låg partikelstorlek så får man lite mer smaksexplosion än man äter chokladen. Man behøver ikke vælge 80% eller 75%, eller... For det viser sig faktisk, at næsten alle, hvis de bliver bedt om at vælge en mørk chokolade, så falder de fleste ud på en, der ligger på omkring 65%. 65 er fint for mørk chokolade. Der er bare gået sådan lidt sundhed i, at det skal være vældig, vældig højt. Men det bliver også vældig, vældig bittert. Det är i princip 100%. Som om man tycker kakaohalten, det är det enda som är viktigt när man äter fin choklad, så ska man smaka på den här, så tror jag man tycker något annat efterföljande, för det är lite jobbigt att gå igenom som ett helt bit här. Det är väldigt bittert. Det vi har gjort her fra Anton side er, at vi har lavet nogle sponsorater, hvor vi hjælper farmerne på forskellige vis. Blandt andet har vi et skoleprojekt, hvor vi forbedrer udbildningen for omkring 15.000 børn af farmerfamilier. Og så har vi lært farmerne nogle nye metoder, blandt andet den måde, man fermenterer kakaobønnerne på. Det bliver lidt teknisk, men det er det, der bringer den gode smag frem i kakaobønnerne, og der har vi lært dem en ny metode. Og endelig så har vi etableret som den første chokoladeproducent, at alle de kakaobønner, som vi indkøber, kan spores tilbage til de landsbyer, hvor de er produceret. Som konsumenter er vi alle sammen, går vi op i også, at vi i vores del af verden er med til at bidrage til at løse nogle af de problemer, der er ude i verden. Og vi ønsker i hvert fald ikke at købe produkter, hvor vi tror, at vi er med til at skabe dårlige vilkår for andre mennesker. Så det tror jeg også kommer til at spille mere med. Inbillar man sig själv i alla fall när man äter en choklad eller vad det är färdigt, man vet att man har blivit, det smakar nästan vidare. Sådan kan man jo føle det, ja. Man kan sige, det er chokolade med et bra samvittighed. Om man kunde äta färska kakaobönor, då var det väldigt nyttigt. Det är nyttigt för kroppen att få väldigt många antioxidanter. Det gör man ellers långsammare. Mørk chokolade specielt, det øger stofskiftet. Så det er meget sundt at spise mørk chokolade. Den inneholder også et emne, som heter phenylethylamin, og et emne, som heter theobromine. Tager vi theobrominen, så er det som gør, at vi tænker klart. Så skal man ud og forhandle med nogen, så kan man börja med lidt mørk choklad og lidt kakaohalt. Så er man skarp, når man skal forhandle. Phenylethylaminen, det är lite annorlunda. Det kan man använda mer privat, för det ger en känsla av vad man ser. Så man kan ju lite om man ska på en date eller något, så kan man också använda fint choklad.